fortælle om, hvad vi har på menuen? Ja, altså mig og Patrick, vi har aftalt, at vi skulle købe en gave til hinanden til anden advent her. Ja. Vi ved slet ikke, hvad det er. Vi har taget med os i dag, men det bliver spændende at se. Det bliver lidt af en overraskelse for os begge to. Det eneste, vi har aftalt, det er, at det skulle være noget, der kunne handles ind i Netto. Yes. Og det skulle købes for 28 kroner. Yes. Det er der nogen, der siger, det er lidt nærigt, men Jeg er vi begge to, vi er nærigt. Men så skal vi... ja, skal jeg tage min? Vil du starte? Jeg tænker på, at vi går åbne den samtidig. Lad os gøre det. Jeg finder lige din gave, ikke? Ja. Før det. Ja. Vi skal jo huske vores kalender. Nej. Og Patrick, det er din tur i dag. Den 6. Nej, hvad skal det blive til? Altså, den her kalender, ikke? Den er gud værd. Måske ikke ligefrem den bedste chokolade, men altså, det gør lige... Hvad blev det til i dag? Så vi kan se her. Den er altså flot. Det er Nettos bedste chokoladekalender. Det er det. Nå, og det blev julemanden. Nej, det kan jo ikke gøres bedre på jule. Jeg det var meget lige. Ja, men skål, gammel. Ja, den bliver bedre og bedre, synes jeg. Nå, skal vi ud med gaverne? Jeg har glædet mig som en lille dreng. Jeg tror virkelig, du kan lide den her gave. Jeg skal lige finde den. Jeg har faktisk tænkt på præcis på, hvad du elsker, når jeg købte den her. Og den giver... Det er jo... Altså... Nej. Men... Skal vi lige tjekke? Jeg tænker på dig, og jeg tænker på, hvad du godt kan lide. Og det er samme her. Og noget, du har brug for 28 kroner, og så ved jeg, hvad du elsker for 28 kroner. Og det er det, jeg har tænkt på. Jeg har nemlig tænkt på det samme. Jeg tænkte også, det var jul, så jeg synes, det kunne være noget, man kun kan købe i julen. Så jeg synes virkelig, det var noget, jeg tror, du ville blive glad for. Ja, det er også noget med julen at gøre. Ja, men det er netop det. Det er jo jul og tiden til at give gaver. Ja, og hjerternes fest. Ja, værsgo, min dreng. Skal vi åbne? Ja. 1, 2, 3, nu. Sådan, du har godt nok pakket det godt, eller? Ja. Næh, ser man der. En julebryg! Men det er jo lige hvad... Det er en julebryg! Nej. Hvordan vidste jeg ønskede mig det? Det var bare sådan en, du ved, sådan en... Netto speciale. Eller Haribo speciale. Ja, det er fedt, og du har tænkt på det samme. Men altså, kloge mennesker tænker ens jo, som man plejer at sige. Kæft, men det er lige det, jeg ønsker mig. Ja, samme her. Nå, men skal vi smage på godterne? Har du en ølleplukker eller andet? Fordi det har jeg sgu ikke med i dag. Men han har jo det hele med. Men altså... Dufter den godt. Det lugter præcis som en julehejlopølse. Det dufter. Og så føler jeg ikke uddybe det mere. Så det vil sige, det er gud. Kan du finde ud af det, eller hvad? Pas på. Ja, men altså... det er godt. Jamen, skal vi sige skål og glædelig jul? Og god anden advent? Ja, god anden advent og 6. december. Nej, den er ikke så tosset den der. Den kunne være dårligere. Ja, og smagen af chokolade samtidig, det gør altså... Ja, skulle jeg sige. Det gør sgu altså et eller andet, der gør den sød. Det er sgu da egentlig pudsigt. Julebryg. Ja, men for helvede, det var sgu da egentlig meget sjovt, vi har tænkt på den samme ting, hva'? Ja, det... Hvad er chancen? Hvad er chancen til 20 kroner? Og nu tror folk, at det er noget, vi har planlagt. Men det kan vi så sige, det er det ikke. Det er det ikke. Altså, jeg tænkte meget på at købe en kalender til dig, men så sad jeg og tænkte... Jeg kan ikke have 2 kalendere. Det der er en julekalender, og det er den gode julekalender. Det er netop det, så... Det blev sgu en øl, fordi jeg sad og tænkte, jamen du elsker jo øl, og nu er det jul. Så hvorfor ikke købe en julebrød? Ja, men skål! Den bliver bedre og bedre, jo længere ned du kommer, hva'? Det er nok, at du kommer tættere på bunden, så... Det kan sgu godt være. Bundsnær skal altid det bedste. Men jeg håber, at... Nu er vi jo allerede den anden advent, det betyder, at der faktisk kun er 2 advent tilbage. Ja, og, så er vi faktisk halvvejs til juleaften næsten. Eller overhovedet ikke. Nej, fuck. Nå, det var jeg med, men det betyder jo, at julen også nærmer sig, og ved 6. afsnit, det betyder jo, at sådan har lidt forstået, hvad vores afsnit går ud på. Ja, koncept. Vil du forklare, hvad vi skal i morgen? Ja, det kan vi fortælle, mens vi drikker ølene. Ja, for satan. I morgen, der har vi allieret os med nogle pebernødder. Ja, det bliver fandme spændende, det gør. Hvor vi vil... den er god. Nu er jeg fuld. Igen? Skal vi lave en fredag igen? Nej, det går ikke. Jeg skal i skole i morgen.
Nej, det går ikke. Men i morgen har vi nogle pebernødder, hvor vi vil prøve at se, hvor mange pebernødder vi kan proppe i munden. Ja. Hvor man skal tage en pebernød i munden og så sige pebernød. Ja. Og lige snart du ikke kan proppe flere pebernødder i munden, så har den tabt, og så kommer der en straf. Ja, og vi ved ikke straffen endnu, men det skal nok blive hardcore. Ja. Nå. Skål og glædelig advent, og så er der sejrsdans. Kom. der er nu stå ved. Der er ingen julesang. Last Christmas.